Hej sammen, velkommen til episode 1 af Trading til 500k. Endelig, dreng, endelig kan jeg altså sige, at vi skal starte den her serie, fordi FIFA 18 kapitel er slut, FIFA 19 er startet, og kan vi ikke allerede her bare få et kæmpe like på den her video, grundet en masse FIFA 19 hype, dreng. Vi er alle sammen mega hype for nyt FIFA, vi ved alle sammen godt, hvordan FIFA 18 var, ikke lige frem med det imponerende år i hvert fald, overall, hvis man kan sige sådan, så vi alle sammen, hvis jeg så skal sige det i hvert fald, hvad jeg nogen har set på FIFA Community, så vi alle sammen utrolig glade for endelig at komme i gang med et nyt FIFA. Så smid lige et kæmpe like for det. Den første serie, jeg vil starte her i FIFA 19, bliver altså en training til 500k, som altså bliver min Road to Glory serie, som jeg kommer til at lave i år. Det den simpelthen går ud på, det er, at vi skal spille 0 kampe. I hørte rigtigt, vi spiller 0 kampe i den her serie, hvor vi altså skal trade os, bruge markedet, bruge SBC'er, bruge de forskellige ting, som bare ikke har noget med kampe at gøre. Vi altså bruge til at føre os helt op til 500k, og når vi rammer de 500k, så er serien altså slut. Så det vil sige, hvis I altså ikke har subscribet endnu til kanalen, så husk selvfølgelig at smide et sub på kanalen for en masse fedt FIFA 19 content, men også fordi at I selvfølgelig kan følge med i den her trading serie, fordi det jeg simpelthen viser jer i den her trading serie, det er selvfølgelig hvordan man trader sig op til 500k, det er rimelig logik i sig selv, men også at I selv kan bruge det derude til jeres egen bruger, altså I kan selv gå ind og bruge de tips som jeg for eksempel laver i de her videoer, og så kan I selv tjene en masse coins på det, og så kan I spare en masse penge på, måske kan købe nogle points for at få pakker alt det der, så kan I faktisk bare bruge markedet, som altså bruge markedet rigtigt, og så tjene en hel masse coins på det. Du husker eller smid et sub, hvis I ikke allerede har gjort. Jeg har sat så meget pris på det. Husk selvfølgelig også at slå klokken til, drengen, fordi så får en besked hver evig eneste gang, jeg uploader. Det vil sige, jo hurtigere I egentlig ser min video med f.eks. de her trading videoer, desto bedre er det. Så hold øje med kanalen i hvert fald, slå klokken til, og så får I besked hver evig eneste gang, jeg uploader. Men i hvert fald, som jeg sagde, som vi kan se her, så er vi altså inde på en helt ny bruger. Vi skal som sagt starte Ultimate Team op, som det hele plejer at være. Og vi skal egentlig bare ind og starte helt fra bunden af, og så se om vi kan bygge os hele vejen op til 500k. Så lad os da bare komme i gang. Vi har som sagt et land her, vi skal vælge som et starter pack. Det er egentlig lidt lige meget, fordi som sagt, vi kommer ikke rigtig til at bruge det som sådan til noget. Så jeg tænker bare, at vi tog England, og så lad os da bare komme videre med det. Vi springer selvfølgelig bare det her over. Det er der som sagt starterholdet. Det kan vi ikke rigtig bruge til noget, fordi vi ikke rigtig kan sælge nogle af de her spillere. Så jeg tænker bare, at vi trykker. Okay, vi skal få en lejespiller. Ja, det skal vi åbenbart. Så skal vi selvfølgelig åbenbart også lige vælge trøje. Jeg ved sgu, vi vælger bare Wolfsburg, blå og Ajax i sort. Det er sgu fint nok. Altså alle de her standard ting skal vi selvfølgelig igennem, når vi starter klubben op igen. Og nu burde vi altså være helt færdige med det. Og kommet helt ind fra starten. Og som I kan se her, så får vi altså selvfølgelig også starter tingene, fordi det gør I selvfølgelig også derude, og I kan selvfølgelig bare følge med i den her serie her. Det håber jeg i hvert fald I vil, fordi så kan I selvfølgelig følge med helt fra starten af og se hvor gode I selv måske kan blive til trading, men også håber jeg, at jeg kan bruge den her serie til også selv at blive bedre til at trade med. Mit mål med den her serie er selvfølgelig at hjælpe jer derude med at tjene en hel masse coins, men også personligt selv at blive meget bedre til trade, fordi jeg ved godt, at jeg ikke er selv den bedste trader, så jeg håber ligesom ud fra den her serie, at jeg kan blive meget bedre til trade, men også hjælpe jer derude samtidig med at trade. Måske I skal gøre, hvad I måske ikke skal gøre. Og det kan I jo følge med i den her serie og se, hvad man gør rigtigt, hvad man måske gør forkert på vejen, hvis man kan sige det sådan. Jeg kan se, at jeg åbenbart har nogle FIFA points fra FIFA 18. Det må være en 50 points, og jeg tror egentlig bare, at jeg siger... Jeg siger egentlig bare ja, men jeg tror ikke rigtigt, jeg vil bruge dem. Jeg ved ikke, hvor mange der er. Det er bare 12.000. Har jeg 12.000 FIFA points liggende? Hvorfor har jeg 12.000 FIFA points liggende? Jamen, så har jeg jo 12.000 liggende. Altså, jeg kommer ikke til at bruge dem, skal det lige siges. Men jeg ved faktisk ikke helt, hvorfor jeg har 12.000 FIFA points liggende på en random account, som jeg bare har haft hele året rundt. Så det er jo en meget god start på den her serie. Igen, jeg kommer ikke til at bruge pointsene på noget tidspunkt i den her serie. Jeg ved ikke, hvorfor de var der. Det har de jo så åbenbart været. Men jamen, det er jo så nice nok af mig, at jeg ikke lige valgte at starte på den her account i det her år, så da jeg faktisk kunne have brugt de 12k points på min main account, men ja, selvfølgelig er jeg en spasser. Men vi har de her fire alle spillerpakker. Vi starter selvfølgelig bare ud med, at det okay, det virker som om du har nogle kort at se til, og det er selvfølgelig de her forskellige trøjer her, som der vi ikke rigtig kan få noget kviksel for, så vi får ikke rigtig nogen mønter for, men vi starter selvfølgelig bare med de her starter packs for at få nogle coins ind, for at få nogle coins vi kan arbejde med, fordi lige nu som vi så op i hjørnet, så havde vi altså 0 coins at arbejde med. Så vi har ikke rigtig noget at arbejde med indtil videre. Vi har fået en Dante her, som helt sikkert godt kan bruge til noget. Og så spørgsmålet jo lidt, om der er nogen af dem her, der overhovedet sælger, fordi det tror jeg ikke rigtig,
som I kan se, 350 for, hvad det hedder, Dante, det skulle heller ikke rigtig noget. Ved du hvad, jeg tror egentlig bare, prøver at lade smække hele lortet på Kviksel for at sige lige ud, og få en hel masse coins ud af. Vi får 1700 coins ud af det her, og det vil altså sige, at vi allerede har en del coins at arbejde med. Vi springer videre til næste pakke, lad os se, hvad vi får. Som sagt, den her første episode bliver rigtig, rigtig basic. Vi skal bare ind og få startet de forskellige ting op. Jeg viser jer, hvad I skal gøre derude fra starten altså med team, for I får de nemmeste coins fra starten selvfølgelig. Og også for næste episode begynder jeg selvfølgelig at try rigtig meget med trading og alt det. Men igen, som sagt, der er sgu ikke rigtig noget her, vi har fået, som jeg tror, at vi kommer til at gemme alt i klubben. Jeg skal lige vende mig til de her nye mekanikker, eller hvad man kalder det i Ultimate Team selvfølgelig, for det er jo åbenbart anderledes i år. Men som sagt, jeg vil egentlig bare vise jer i den her episode, hvad I skal gøre derude fra starten, og så vil der allerede være en ny episode af det her inden for de næste par dage, så det kan I jo selvfølgelig se frem til. Så lad mig egentlig bare høre noget i kommentarfeltet. Hvad vil I egentlig godt se for det her, de her episoder? Altså, hvis der er noget, I føler, det her, det vil I så gerne vide om trading eller noget. Oj, vi får faktisk en rare her. Okay, det tager vi gerne. Hvis der er noget, I virkelig gerne vil vide om trading eller noget lignende, hvordan man laver de forskellige ting eller et eller andet, prøv at skrive det ned i kommentarfeltet, hvis der er noget, jeg skal tage med i videoer, hvis der er noget, jeg ikke skal tage med i videoer i fremtiden. Igen, fyr løs ned i kommentarfeltet, hvad I synes om serien, og så skal jeg selvfølgelig nok tage det til mig og gøre det bedre til de næste episoder. Igen, prøv at der er en rare, men jeg tror sgu ikke rigtig, at han går for noget, for at være helt ærlig. Det gør han heller ikke, som I kan se. 900 selv, jeg ikke rigtig for noget. Vi skal egentlig bare smække kamp og Kviksel også, få de der 2000 mønter, og så får selvfølgelig en masse coins at arbejde sammen allerede fra starten. Så vi har som sagt allerede cirka 5000 coins at arbejde med indtil videre, så det er jo mega, mega godt. Og vi springer selvfølgelig ind på sidste pakke her. Får faktisk også en rare. Får en offensiv midt for Portugal. Men heller ikke lige frem en, der sælger for noget. At han har et guldkort, og så er det alligevel 59 shooting som en cam. Det er alligevel utroligt nok. Vi har faktisk Alcacer, men igen, ikke en, der ligefrem sælger for noget. Og jeg kommer til at gemme alle klubben igen. Jeg er en spasser officielt. Jeg tænker, at vi sagtens skal lade sølvspillerne alt det der ligge lige for nu. Og så tænker jeg bare, at vi kviksælger, hvad der er guldspillere. Det skulle trods alt dem, der lige tæller lige for nu i hvert fald. Og så som I kan se her på hjørnet, så har vi 6.500 coins at arbejde sammen med indtil videre, men vi er faktisk ikke helt færdige nu, fordi som I kan se, så er der selvfølgelig et EA-katalog, og til jer, der selvfølgelig kommer til at spille kamp derude, selvfølgelig vil bruge den her episode til at følge med på jeres egen account, hvis man kan sige sådan, så husk selvfølgelig at gå ind og købe noget coinbonus til jeres kampe, når I går ind og spiller. Selvfølgelig kan vi ikke bruge det rigtigt til noget, fordi at vi selvfølgelig ikke skal spille nogen kampe i den her serie, men husk det nu til alle jer, der selvfølgelig ser med, og så øger vi selvfølgelig også lige transfer listen selvfølgelig, det skal vi gøre en training serie, selvfølgelig skal vi. Men nu har vi i hvert fald startet klubben op, vi har 6.500 coins lige nu at arbejde sammen med. Det vi selvfølgelig også kommer at bruge her, det er selvfølgelig SBC, og SBC kan være utrolig, utrolig god at arbejde med, fordi vi vil selvfølgelig gerne have låst op for de fleste, hvad der er SBC, og det betyder selvfølgelig også, at vi lige skal ind at lave de her forskellige starter SBC's. De er jo egentlig utrolig, utrolig simple, altså det er jo ikke så meget der. Og det er egentlig utrolig, utrolig simple. Det er selvfølgelig bare de her starter SBC's, vi selvfølgelig skal lave for at unlock alle de andre. Så vi får ligesom klaret den her, lad os komme i gang. Og vi får faktisk også, ja okay, vi får en pakke, men den kan så ikke handles. Men hvis det er, vi får noget højt rated, jeg ved faktisk ikke, hvilken pakke det er, eller har vi fået flere pakker. Jeg tror faktisk, vi har fået lidt flere pakker. Ej, vi skal ikke ind og have flere FIFA points. Ikke lige nu i hvert fald. Nej tak, EA. Nej tak. Vi får faktisk en to spiller pakke, hvor man får en sjældent, så prøv. Hvis vi får en højt rater, så kan vi jo bruge den til SBC trods alt. Men det tror jeg ikke, vi får. Lad os se, hvad vi får i hvert fald ud fra den her to spiller pakke. Får vi noget specielt? Vi får en rare Samaris 76 rate. Vi gemmer ham selvfølgelig i klubben sammen med ham. Den anden vi får, på grund af, skal vi bruge den til SBC i fremtiden. Så det er helt fint. Jeg tænker egentlig bare, at vi skal til at springe ind til det nu. Vi skal selvfølgelig ind og begynde at trade. Jeg vil rigtig gerne slutte episoden af på minimum 10k i dag. Så vi skal selvfølgelig lave 4,5k profit. Og spørgsmålet er, om vi kan det selvfølgelig. Og det spørgsmål er selvfølgelig lige, hvad for nogle ting vi skal lave. Jeg tænker egentlig, at vi kan starte ud med en form for silver core profit-agtigt. Det handler egentlig bare om, at vi går ind, så finder vi en stor liga, eller et stort land kunne det også være. Men så finder vi egentlig bare det. Vi finder en minimum på, hvad der er bud på 2.000 cirka. Og så går vi egentlig bare ind og ser, om vi kan finde nogen, der måske har sat nogle sølvkort for billigere. Det skal helst være rare sølv. Så lad os sige for eksempel Holding her. For eksempel, han har rigtig mange på hvad der er transferlisten, som I kan se her, hvis det er, vi sammenligner prisen. Han har rigtig mange, så ham gider vi ikke rigtig gå op i. Vi vil rigtig gerne finde dem der, hvor der ikke er så mange på markedet. For eksempel ham her. Lad os sige, at der så var en eller anden lige pludselig på 500. Det kunne da sagtens være. Så handler det egentlig bare om at finde dem, fordi så kan vi som sagt, så kan vi liste til 1000 for 500 coins profit. Så det handler egentlig bare om at finde de her små tricks her, hvor det er, at du lige pludselig skal finde en hel masse profit, og finde selvfølgelig dem, der lister måske lidt for lidt i forhold til, hvad de måske skulle have været sat til. Og det kan du både gøre med liga, og du kan gøre med land. Altså det er lidt forskelligt, hvad der
der egentlig sådan passer ind, hvis man kan sige. Sådan, som sagt, alle coins profit, det trækker sgu lige nu, og det er egentlig bare det, vi har brug for. Så for eksempel Premier League, lige nu ligner det ikke det særlig godt at lave det med, så vi kunne sagtens sige, okay, ved du hvad, væk med Premier League, så vil jeg ved at gøre det med for eksempel et land som Brasilien. Brasilien har rigtig mange sølvspillere, som selvfølgelig er utroligt hyped, så dermed så kunne man sagtens gøre det med dem. Se, så den her, den er faktisk et utroligt godt eksempel, fordi at her er der listet 3.700, 3.700, 2.000, 1.300, 3.700 og 3.700. Den her på 2.000, den udløber dog om 23 minutter, hvilket vil sige, at om lidt der er der altså kun den her på 1.300, den her på 3.700 og den her på 3.700, der er listet. Det vil sige, at vi faktisk kan købe ham her og få profit på ham. Og det lyder selvfølgelig utroligt skørt, fordi hvis man kigger på hans kort, så tænker man, Matt, hvad mener du? Men jo, det kan vi faktisk gøre. Vi kan faktisk vælge måske at liste ham en dag til. Jeg ved dog ikke, om han kan blive solgt lige nu selvfølgelig, men måske hen over næste episode, så kan jeg nok vise jer, at han er blevet solgt. Håber jeg selvfølgelig. Igen har 3.500, 2.000, så er der 2.800. Det vil sige, at den her på 2.000 kunne vi faktisk godt satse på, og så få solgt måske for en god profit, fordi den er sat for 57 minutter siden. Så hvis vi sætter vores til måske en 2.400, 2.500, så burde han faktisk også godt kunne blive solgt, og så kunne vi faktisk få en rigtig, rigtig fin profit på ham. Så vi sætter ham på, lad os sige, 2.500 og 2.300 ved byde sig cirka, så burde han faktisk også kunne blive solgt. Så altså, som I kan se, så lige nu, der har vi altså to spillere, som sagt, listet. Det er selvfølgelig den samme spiller, men det egentlig bare gør, det er, at vi har den anden billigste på markedet lige nu, som er vores ene her på 2.500, og så er den billigste på markedet, som er 2.100. Det vil faktisk sige, at vi får den ene til at blive lukket til at købe ham her selvfølgelig, så det er jo bare godt, kan man sige. Igen, så får vi vel lidt stil her. Det var faktisk bare, fordi jeg lige vil søge på, om vi stadig havde den billigste arm her på markedet, og nu fik vi ham altså også lige for 900, så på en eller anden måde, så får vi profit på et eller andet tidspunkt. Og altså, som I kan se, så stadig den lige nu billigste ud over vores kort selvfølgelig er 2.800. Vi fik faktisk lige ham her for 900. Så I kan selv se, at hvis vi får solgt de her kort her på et eller andet tidspunkt, så kan vi sagtens godt få en masse profit på det her. Så tænk lige, at vi skulle gå ind og prøve at lave noget form for position chains, hvad det hedder, profit selvfølgelig. Og det der simpelthen er, det er, at du finder position chains kort, så det kan være for eksempel, lad os sige setups med TCM. Det plejer faktisk at være lidt dyrere end alle andre. Lad os se, 2.000. Hvad går det for? Det går for 1.600, ser det ud til lige nu, eller går det for mindre, 1.500 måske? 1.500 går det for, faktisk 1.400 er lige en, der er blevet listet for. Og hvis det er, vi faktisk skal snuppe dem for eksempel 1.000, hvis vi kan bare snipe en af dem, så kan vi altså minimum få 500 coins profit på det. Så altså lad os prøve at se, om vi bare kan snipe et af de her kort her, og det kan altså give os en hel del profit. Der kommer allerede en der, og vi får faktisk allerede den her, wow, okay, jeg ved ikke om jeg behøver at klippe det der, altså det gik virkelig, virkelig hurtigt, men det beviser nok også bare, hvor hurtigt det her, hvad det hedder, form for profit her, det kan gå, så vi kan liste den her for 1.500, den vil 100% blive solgt, og så har vi allerede 500 coins profit på det kort i hvert fald, så det var meget lækkert. Og vi har faktisk allerede fået solgt det kort der, så vi har fået 500 coins profit på det, nu må vi selvfølgelig stadig bare få solgt en del af de her sølvkort her, som selvfølgelig er den samme spiller, men forhåbentlig får vi solgt inden for den her episode, eller forhåbentlig næste episode, så burde de alle sammen være solgt. Så altså, som I kan se lige nu, så har vi altså solgt vores positionsskift kort, som vi lige hurtigt fik fat i, og så har vi selvfølgelig de her tre sølvkort, som vi selvfølgelig også skal have solgt forhåbentlig inden næste episode. Jeg vil slutte episoden af her, så den ikke bliver alt for lang, og jeg vil love med garanti selvfølgelig, at episode 2 bliver meget, meget bedre, fordi der skal vi ind og trade en hel masse mere. Der bliver det selvfølgelig 100% fokus derfra med training. Jeg tænkte dog her første episode, det var mere det der med at starte klubben op, og gå igennem de her starter SBC's, lige få lavet lidt trades hister her, og så få lidt profit. Så jeg satser selvfølgelig på, at de der sølvkort, de bliver solgt inden for næste episode. I næste episode, så vil I også se, at off-cam, altså når jeg ikke recorder, der har jeg simpelthen også lavet lidt trading, men jeg vil optage det hele, og så vil jeg sådan, i halvdelen af videoen, første halvdel af videoen i næste episode, der vil jeg commentary ind over noget, hvad der er noget trading, som selvfølgelig, jeg har lavet på den her bror, og så resten af det vil jeg ligesom lave live commentary. I får se, hvad det er næste episode i hvert fald. Jeg vil sige, tusind tak, fordi I gad at se med. Husk selvfølgelig smid et kæmpe like, hvis I kan lide den her serie, selvfølgelig vil se mere af den. Den bliver bedre med tiden. Som sagt, lige her til at starte mig, især første episode her, fordi jeg godt vil have den her serie ud selvfølgelig på første dag, så er training generelt måske også lidt svært, fordi at der måske ikke er særlig mange kort endnu på markedet. Men efter nogle dage, så skal det selvfølgelig nok blive meget bedre på markedet. Jeg kommer til at lave en hel masse trading, og de der sølvkort skal nok blive solgt på et eller andet tidspunkt. Og jeg ved godt, at det ikke bliver til særlig meget trading her i første episode, men som sagt, første episode også mere bare sådan, lige hvor vi starter klubben op.
sjovt. Hvis I vil se mere af den her serie, så husk selvfølgelig at smide et like. Kom med konstruktiv kritik ned i kommentarfeltet i hvert fald, hvad vi kan lave til næste episode, og hvad der skal ske af forandringer til næste episode, skal jeg selvfølgelig nok tage det op. Og ellers vil jeg sige tak, fordi I gør så meget. Jeg håber selvfølgelig, at I vil følge med på den her serie. Og hvis I er nye, så subscribe selvfølgelig, hvis I er nye. Og ellers, så kan jeg sige, at vi ses til næste video. Come stay the night, we can stay up till it's bright. In the morning, got the top open. Come take a ride, we can go where you like. I wanna see you in slow motion. Come stay the night, we can stay up till it's bright. In the morning, got the top open.